Hvis du også har et barn, som der altid kommer hjem uden vanter, eller med andres, så skal du lytte med her. Jeg blev ærligt talt træt af at købe nyt hele tiden. Jakker, huer, drikkedunke. Alt det blev væk. Så jeg begyndte at mærke det hele med de her personlige navnemærker fra Label King, og det har seriøst reddet os. Det er super nemt. Du går bare ind på hjemmesiden, og så kan børnene selv vælge farver og ikoner, og det gør det faktisk ret sjovt. Og så trykker du bare bestil. Der er gratis fragt og hurtig levering, så de kommer nærmest med det samme. Det bedste det er, hvor praktiske de er. Jeg mærker alt. Jakker, vanter, huer, madkasser, sko, drikkedunke. Og vi er lige gået ind i vinter- og julesæsonen, og det betyder nyt tøj og nye ting, som ellers forsvinder på 2 sekunder i institutionen. Nu kommer tingene faktisk med hjem igen, og der er heller ingen forvekslinger. Og hvis du har et barn, som der ikke kan læse endnu, så hjælper de små ikoner dem faktisk med at genkende deres ting selv. Mærkerne, de holder vildt godt, og de tåler opvaskemaskine og vaskemaskine. Alt. Og der er 100% tilfredshedsgaranti, så du kan roligt prøve det. Så hvis du vil slippe for at købe de samme ting igen og igen, så prøv navnemærkerne fra Label King. Det er små mærker, men de gør en kæmpe forskel i hverdagen.